Hej, og velkommen til Susannes. Denne her film, den bliver lavet live på Facebook og efterfølgende lagt på YouTube. Så skal vi se, om vi får nogen til at kigge med. Nu kan jeg se, at tælleren begynder at køre. Det var godt. Hej så. Hej Annette og hej Pia og Majbrit. Velkommen til. Og Gitte kigger med, og en Annette mere. Hej og velkommen til. Dejligt, I gider at kigge med. Og god aften, Johan og Marianne. Og Jette. Og Annette. Hej alle sammen. Sidste gang, så startede vi jo på pigernes bog, og den har altså, der er sket noget siden sidst. For det, der er sket, det er, at jeg kunne ikke rigtig leve med, at jeg havde truffet en beslutning om, at jeg skulle have sådan en bog, som var 12 høj. 12, det er ret meget, og det passer ikke ind i ret mange reoler. Så jeg fortrød faktisk lidt det her opsæt, jeg har lavet. Og hej og velkommen til jer, der kommer ind. Så derfor, så gjorde jeg noget, som måske ikke er gået super godt, men da det er mine bøger og kun mig, der ikke nogen, jeg kommer til at forære videre til nogen. Det er for mig, og så kan mine børn arve dem, hvis de engang vil det. Så skete der faktisk det, at noget af det ser lidt anderledes ud nu, fordi det, jeg faktisk gjorde, det var, at vi havde denne her bog. Motivet så lidt anderledes ud hernede. Der var også noget, der sad sådan her omkring. Og jeg cuttede den simpelthen på midten. Og det gjorde jeg for ikke at få den her høje bog. Og så fandt jeg ud af, at måske var det egentlig meget godt, at jeg gjorde det. For hvis jeg gerne ville sammenligne pigerne, så er det måske lidt nemmere i den her. Men princippet er det samme. Nu fjerner jeg lige den nederste del. Det er, at vi kunne bladre i den. Og vi havde lavet en lukkemekanisme her. Det skal vi nok lige. Vi skal nok rapportere det hele. Men jeg kan bladre sådan her i den. Og hvis jeg ville, så kan jeg også trække den ud, så alle billederne kan vises i sådan en lang stribe her. Så nu har jeg jo egentlig bare to bøger. Det vil sige, at jeg har en Tanja-bog, og jeg har en Michelle-bog. Og så kommer vi til at lige starte forfra på at lave en bog. Ikke at vi tager en hel masse, men det er fordi, det her det var målene sidst. Det her det er målene nu. Og det eneste, jeg har lavet om, det er, at denne her tegning, som var 12 gange 10. Når jeg har lavet mine false linjer, dem laver jeg først. Så cutter jeg den på 6. Det har jeg faktisk ikke skrevet. Så det skriver vi lige. Så skriver vi, det her det er vi, 6. Skær. 6 på 12-siden. Så det her, det gør man først, og det her, det gør man bagefter. Men jeg har klargjort til en bog mere, fordi jeg tænkte, min datter Tanja, min datter Michelle, så har jeg ikke flere
døtre, som jeg har billeder af igennem hele livet. Jeg har en bonusdatter fra mit ægteskab, men der har jeg ikke alle billeder. Så har jeg Søren, min kæreste, to drenge. Der har jeg heller ikke alle billeder, men jeg kunne lave en på mig selv. For jeg har rigtig mange skolebilleder af mig selv. Så det overvejer jeg lidt at lave, og derfor så tænker jeg, at jeg lige begynder en bog mere. Så sad jeg og tænkte, når jeg nu har de her bøger stående sådan på hylden, hvordan filerne kan jeg se, at den ene er Tanja og den anden er Michelle? Jeg kunne selvfølgelig sætte en ring i og sætte en tag i eller et eller andet. Og så på den måde ligesom sige, okay, det her det er Tanja-bogen, det er Michelle-bogen. På Michelle-bogen, der er simpelthen valgt at gøre sådan her. Jeg har skrevet et M. Og til det, der har jeg brugt en Posca-tus, en hvid Posca-tus. Og når man splitter den her ud, så kommer det til at se sådan her ud. Men det gør jo ikke noget, for det er min bagside. Så det har ikke nogen betydning, hvordan det her egentlig kommer til at se ud her på bagsiden. Og der, hvor M'et er, kommer den til at se lidt anderledes ud. Og det var egentlig bare sådan en måde for at prøve at... ja, det virker mere overskueligt, nu den er halveret. Det synes jeg måske også. Men også fordi, hvis jeg gerne ville... Og nu kommer jeg til at se lidt i den her, fordi den har jeg lavet ikke færdig, men den har jeg lavet mere i. Når man nu åbner den her, så er det meningen, der skal være et billede af Michelle fra enten fødslen eller en af de første dage. Her bliver hun så et halvt år. Og halvanden, to. Så jeg har simpelthen sat nogle billeder ind her. Nogle steder mangler jeg. Det er fordi, jeg kun har dem i mindre billeder. Her har jeg en dårlig udskrift, som jeg skal have lavet om. Eller print. Nogle af dem har fået fotohjørner på. Det kommer vi lige lidt nærmere ind på. Skal jeg nok vise, hvad det er for nogle, jeg har brugt. Men her har jeg sat alle billederne i. Men jeg er ikke færdig, fordi i denne her bog, så var det jo også sådan, at når man åbnede denne her skjulte lukning, så skulle vi herinde, der skulle jeg have nogle kartonstykker, hvor der kunne være noget information på. Og jeg har faktisk skåret dem. Der skal sidde en her. Og der skal sidde en her. Men jeg vil faktisk ikke sætte dem ind, før jeg har skrevet på dem. Fordi hvis jeg gerne vil skrive på dem i hånden, så tænker jeg, at det er fint, der er her. Selvom jeg kan rette bogen ud og få den helt flat, hvis jeg skulle skrive. Så tænker jeg, når jeg nu åbner den næste her, og skal til at skrive på den, så lukker jeg jo den ovenpå, og så kan det godt være, at det begynder at blive lidt ujævnt. Så lige nu er min tanke, at jeg skriver på det her først, enten på hånd, eller hvad jeg nu tænker er ved, eller på hånd, med hånd hedder det. Så på det næste her, der vil selvfølgelig også skulle være en side her, der dækker magneten, og her. Det har jeg ikke gjort endnu. Men jeg tænker, at det vi skal, det er, at vi kan lige prøve at lave en med de nye mål. Ikke hvor vi laver det hele, hvor vi bare lige tager et par steps. Og så kan jeg hoppe tilbage i Tanjas bog, som jo ikke indeholder andet, end jeg har lige lavet den første her, for lige at finde ud af, hvordan lukningen skulle være. Så kan vi gøre det på de næste her. Simpelthen lige sætte de der forsider. Der er klargjort nogle billeder, så der vil komme billeder på undervejs. Men hvis vi lige bakker lidt baglæns, fordi jeg jo besluttede, at den skulle være lidt anderledes, så skal man jo have skåret en masse dele. Og man skal have skåret alle de dele for, hvor mange sider man gerne vil have i sin bog. Sådan her. Og jeg tjekker lige målene sammen med jer, som der står herover. Det her, det er et 12x12 ark. Hvor jeg har skåret det til 12x10, som der står herover. Og jeg kan lige tjekke for god ordens skyld, at jeg holdt fast i 10. Det gjorde jeg. 12x10. Så har jeg falset det. Nu skal jeg lige tippe lidt. Ved 4,5. 4 3/4. Og helt herude ved 9. Jeg skal lige se, jeg har skrevet 9,5. Det er forkert.
Det er fordi, jeg har afskrevet forkert, så vi tager lidt viskelæder. Og det ligger her. Der skal lige stå 4¼. Nej, 9¼. Sådan der. Det er den fals, vi har herude. Og jeg tænker godt, I kan se dem. Der er to her. Det er de to, og der er en her. Det er den der. Så når jeg havde gjort det på hele papiret, så deler jeg det i 6. Det er det, der bliver mit album. Altså omslaget på albummet. Og hvis jeg nu lige folder mine sider her på et par stykker. Og så tager jeg lige den her. Sådan. Så får man lavet sådan en bog her. Og en lime ting her. Denne her lime ting. Nu skal jeg lige tjekke, inden jeg siger noget forkert. Den skal vi faktisk have vendt modsat, så den skal faktisk sidde ud her. Og så kunne man godt have lavet den yderste fals ved at vende papiret. Så egentlig så skal den se sådan her ud. Og det her, det gør man for alle de sider, man vil have. Når man kommer til den sidste side, så skærer man denne her yderste del af, den vi har herude. Den skal man ikke bruge. Nu folder jeg lige et par stykker mere, så vi lige kan lave en sætte sammen her. Så de første to, det er dem, der skaber vores ryg. God aften og velkommen til. Denne her, den skal den modsatte vej. Og se, nu river det lidt på mit karton. Men jeg tænker, at det går nok. Sådan her. Og de her bliver så sat sammen her. Og så på den måde begynder vi at lave den her lange, lange ting, vi skal. Så inde i sådan en bog her, der havde jeg jo også nogle flapper. Og det er dem her. Flapperne, de er 5 7/8 dele gange 5. Og så falses de ved 4 3/8 dele. Og for mig ser det her lidt utydeligt ud, men jeg ved ikke, om I kan læse det, ellers så kan jeg lige tage billedet op bagefter. Det, jeg viser hernede, det er, hvor man placerer magneterne, men det skal vi nok også lige prøve at gøre en gang. Så har jeg trimmet den her lidt skråt. Det havde jeg egentlig også gjort med dem her, det har jeg tegnet. Men de her bliver trimmet, og så får de lige lim på her. Eller ikke lim, undskyld. Og så har jeg valgt at sætte dem denne her vej. Og når man sætter den her på, så vil man opdage, at den er en lille bitte smule mindre hele vejen rundt. Og det er simpelthen med vilje, fordi vi skal have plads til vores lukkemekanisme. Dem har jeg faktisk ikke skrevet her. Så vi skriver lige, hvad kalder vi det? Lille lukkeflap. Der har jeg bare brugt noget af det rest, som jeg har skåret af. Så den er 2 gange 1 cirka. Min er lidt mindre end 1, men det er lige meget 2 gange 1. Og så har jeg simpelthen fra en halv tomme på denne her toside herfra. Der laver jeg fals ved en halv. Og for hver 1/8 dele. Og det vil sige, at på sådan en her, der tager man først en halv, og så rykker man den 1/8 del, 1/8 del, 1/8 del. Hvis man har et fast scoreboard, så er det typisk i 1/8 del, så kan man bare tage i alle riller, indtil man kommer ud for enden. Tager lige mit. Det er simpelthen det, jeg har gjort. Jeg har taget en halv, som er her, og så har jeg simpelthen falset for hvert hak, indtil jeg ikke kunne false mere hele vejen ud her. Det håber jeg giver mening. Holder den lige her, så kan det være, det er lidt nemmere at se. Ja, så blev det lidt tydeligere. Så false, false, false. Og det her, det er jo ikke, det her, det er jo ikke et lille projekt. Det er sådan et større projekt.
Så ud over det, så skal man jo også have lavet noget til sin forside. Der, hvor man vil have sit billede. Også en forside her. Og man skal have lavet noget, man har indvendig og indvendig. Og så har jeg lavet en lukning med magneter. Og man kunne måske også bruge velcro. Men jeg har valgt at bruge magneter, og i det, jeg bruger magneter, så får jeg den her forholdsvis tætte lukning. Hvis jeg havde puttet velcro i, så ville de her stå og gabe lidt mere, for så skal der være plads til det her velcro, man sætter på. Nu prøver vi lige at starte en bog op. Ikke fordi vi skal lave det hele, men for dem, der ikke var med sidst, og fordi at jeg nu har halveret den. Her der sprækker mit karton lidt. Jeg tænker ikke, det gør så meget, fordi denne her, det er den næste side. Den skal vi have på enten her eller udenpå, og det vælger jeg jo egentlig selv. Hvis jeg sætter den her, så vil min samling være på bagsiden. Så det kunne man jo vælge at gøre, eller så kan man sætte den herinde. Jeg kunne have forhindret, at det her karton, det er faktisk ret kraftigt. Jeg tror, det er 240 gram. Denne her kunne jeg måske have forhindret i at flække ved at have falset, og så vendt den en omgang, og så falset den sidste. Men det er ikke alle, der flækker faktisk i det her. Jeg gjorde sådan her sidst, men denne her gang, der tror jeg faktisk, at nu prøver vi at gøre det modsat. Så nu limer jeg det, så det kommer til at være på bagsiden. Så jeg tager lige denne her lange, og da jeg nu er i starten af min bog, så skal jeg ikke bekymre mig om det her sådan flap. Og jeg skal jo selvfølgelig gøre op med mig selv, når jeg laver sådan en bog, hvor mange sider jeg vil have. Det er jo helt valgfrit. Og jeg nu har sådan en yderflap her, så skal vi have denne her, så vi har flappen den anden vej, lagt ovenpå. Og jeg gør det sådan, så jeg simpelthen kan lægge den ovenpå. Og det synes jeg bare er det nemmeste for at sikre mig, at jeg får det lige, når jeg nu vælger at lægge den ovenpå. Minden er trukket en lille smule skævt. Skal jeg lige prøve at se, om man kan se her. Jeg tror godt, man kan. Nogle af dem er faktisk en lille smule, det er lidt svært at holde dem flade her, er trukket lidt længere. Og det er der, hvor jeg putter den udenom. Og så er der nogen, der siger, ej Sus, nu bliver det bøvlet. Hvad er udenom? Lige nu, jeg skal lige have den her til at sidde. Lige nu har jeg lavet limningen, så vi har rillen. Og så har jeg puttet den her ovenpå flappen. Hvis jeg skulle lave det udenom, så ville jeg tage en side og lime ind i flappen. Så kan den godt blive lidt skæv, fordi denne her er jo lige så lang som denne her. Og nu kommer det her til at bukke ned, så skubber det en lille smule. Så derfor vælger jeg i denne her omgang, at vi lige sætter dem ovenpå. Så det gør vi lige med et par stykker, fordi så har vi også noget at arbejde med, når jeg lige skal vise, hvordan gør vi med de der magneter. Og magneterne har jeg jo for, at den skal holdes samlet. Man kunne også vælge at bare sætte en lang snor. Den skulle den anden vej. Bare sætte en lang snor, som er lang nok til at binde albummet. Det skal jeg nok lige prøve at vise. Så denne her, den bukker jo ned. Og så derfor vender jeg den lige om. Så denne her bukker ned. Denne her stritter også ned. Og det er simpelthen, fordi nu er jeg omme på bagsiden. Jeg arbejder på bagsiden af albummet. Og når denne her sidder på her, når jeg får lukket den her ned, så skal denne her fals vende samme vej. Men der ligger den ovenpå, så kommer den jo til ligesom at skifte retning. Og det gør jeg simpelthen, fordi så har jeg mine sider, som jeg kan spejle mig i, for at få den til at blive lige. Og så går vi lige her ind og limer. Se, jeg driller den lidt. Så man kan få den til at hæfte sådan. Så nu har jeg lavet 1, 2, 3, 4, 5, 6 billedsider i et nyt album. Og hvis jeg folder det,
så ser det sådan her ud med 3 stykker ryg. Og det er klargjort til, at jeg kan sætte nogle flere på. Så langt, så godt. Så havde jeg markeret, at vi skal have magneter. Og hvis vi holder her, så skal vi faktisk have en magnet herinde. Kan jeg lige vende, og så sætter jeg lige et M. Jeg ved ikke, om I kan se det. Kigger lige med. Det kan I godt. Så går jeg til den næste, så skal der faktisk også være en magnet her. Og det skal der så også være her. Og her. Og sådan kan man blive ved med at skrive M'er, for at huske sig selv på, at der skal være en magnet. For det er så ærgerligt, at jeg nu sidder og tænker, okay, det kører bare derudad, Susan, skal vi dem her på med min tekst og mine billeder. Og så lige pludselig, så har jeg det her album, der ikke har nogen magnet. Men hvis jeg nu ikke ville have magneter i, så hopper jeg lige ned i en skuffe her, og ser om jeg... Det kunne jeg, den er bare ikke så bred. Men hvis jeg nu valgte, at jeg ville have bånd på det her album, og ikke ville, jeg ville spare magneterne, så vil man stadigvæk kunne bladre sådan her. Det er der ingen problemer i. Man kan også stadigvæk hive den ud. Men så bliver man nødt til at have en lukning, som det kunne godt være et stykke pap, som lukker til både her og her. Jeg håber, det giver mening. At man, for eksempel lime det på bagsiden, og så har det både en lukkeflap her, og her. Men dem skal man åbne, inden man begynder at bladre i det, eller trække den ud. Men man kan også bruge et bånd. Og det jeg ville gøre, det var, at jeg ville tage et bånd med en god længde. Så ville jeg sætte min forside på oven på båndet. Og så ville jeg ikke gøre mere. Fordi når jeg så har mit album, her på bagsiden satte man så også en fin bagside, men ikke under, eller ikke med snoren under. Fordi nu kan jeg, uanset hvor stor mit album bliver, tage båndet om på den her side og binde det sammen. Når jeg så arbejder med mit album, eller jeg skal læse i det, så binder jeg det op. Og så bladrer jeg her, så ryger den første snor med. Upti. Den anden bliver bare liggende. Og jeg bladrer og bladrer, eller jeg, nu skal jeg lige holde fast her. Eller jeg siger, jeg vil godt have lavet den her. Og det har jo ikke nogen betydning for den her snor, bare den er lang nok til, at når jeg samler albummet igen, så kan jeg lave en fin sløjfe. Så det kunne være en alternativ måde at lukke sit album på, så langt det er ikke nået til det her album. Hvis man nu skal have magneter i det her album, så skal man prøve at finde en magnet, som maks er en millimeter høj. Jeg bruger Simple and Basics. Jeg ville egentlig gerne have, at den kun var 0,5 eller 0,6 i diameter. De her de er 0,8. Det er lidt svært at finde nogen, der er 0,5 og 0,6, så når jeg finder dem et eller andet sted, så hamstrer jeg. Men jeg skal simpelthen have en magnet ind her, sådan så jeg lige kan få dækket den af noget mønsterkarton. Og så havde jeg M på den anden side, så jeg skal også have en magnet her. Når jeg nu tager dem her, så tager 2 mere. Nu lægger jeg lige noget karton herind. På den næste side, der skal jeg også have en magnet her. Og jeg skal have en magnet på den anden side. Sådan. Så nu er rygstykkerne her samlet. Okay, se her. Nu samler den det i ryggen. Det der så er, når jeg nu lægger de her sider sammen, så har jeg nu nogle magneter, som elsker hinanden. Og det tænker jeg egentlig gerne, jeg må i det her tilfælde, fordi har jeg nogen, der elsker hinanden, så er jeg sikker på, at den kommer til at ligge rigtig flot, hvis jeg får sat dem 100% lige. Hvis jeg nu ikke får sat dem 100% det samme sted hele vejen igennem, de bare rykker sig lidt, så får jeg en ryg, der kommer til at gøre lidt ligesom det her. Kan I se? Der er nogen, der sådan har svært ved at blive sådan flade. Det er simpelthen, fordi jeg ikke har fået placeret magneterne særlig godt. Så det, man kan gøre, det er at se, nu den også hoppet derover til sin kæreste. Det, man simpelthen kan gøre, det er, at man kan vende denne her om. Nu skal jeg lige mærke. Det skal være sådan, så den ikke
vil over og snakke med den anden magnet, og så vender vi lige den her. Det, der så er nu, det er, at nu kan de her to magneter, de kan ikke hænge sammen. De kan ikke kysse hinanden. Og det gør, at albummet bliver en lille smule mere sådan frit i, hvordan man kan rette på det. Det håber jeg giver lidt mening. Fordi jeg kunne jo godt lave det her album uden at bruge magneter. Det her kunne jeg jo godt vælge at lave, hvor min lukning er snor. Men det har jeg simpelthen ikke valgt endnu. Når vi så havde det her album, så skulle vi have nogle flapper. Og nu tager jeg lige to flapper. Og I spørger jo bare, hvis der er noget, I ikke helt forstår undervejs. Nu tager jeg en flap. Og jeg kan jo godt lide at bruge våd lim, fordi så har jeg mulighed på at flytte lidt på det, jeg laver. Jeg vil gerne have, at alle mine flapper åbner fra højre side. Så det, jeg skal nu, det er, at jeg skal have denne her sat på. Den skal ikke helt ud til kanten, fordi jeg har jo lavet en lille sådan, pyntekant, som man ikke rigtig kan se, fordi det er sort. Men det giver meget god mening. I surterer det godt, Annette. Sådan her. Så denne her flap, den har lidt afstand her til falselinjen, og det er helt med vilje. Den har også rygstykket. Nu har jeg en flap. Og hvis man nu ikke har sat sin emmer, så kan det godt begynde at blive lidt forvirrende, fordi nu hopper jeg over, og så sætter jeg den næste flap på. Og så begynder vi jo at dække for nogle af de der ting, vi har ligesom givet os som guidelines. Så derfor skal man have tungen lidt lige i munden, når man laver sådan noget. Denne her skal også have lidt afstand, så nu kan jeg kigge over på min naboside her. Og så kan jeg lige få lavet den, så den sidder pænt her. Sådan. Sådan. Denne her, det var den, der spaltede en lille smule. Så for at det ikke irriterer mig, så tager jeg bare lige en saks og klipper det her, der spalter af. Det er ikke sådan, at den har knækket min side af. I værste fald, hvis min side bliver knækket af, så kan jeg her på bagsiden putte noget washi tape eller noget andet. Men det er bare overfladen lige, der er spaltet. Nu begynder det her så at blive lidt mere kompliceret, fordi nu har jeg flapper her, som jo, hvis vi retter ud, alle sammen vil vende denne her vej på alle sider. Her har jeg jo gemt det magnetmærke, jeg lavede her, så det skal jeg huske. Og herover har jeg også et magnetmærke til den næste flap, og der ender jeg med at skal have en lukkemekanisme på, så jeg skal stadigvæk kunne huske, at jeg skal have min magnet. Min lukkemekanisme. Det er den her lille en, som vi lige starter med at folde den yderste, og så gør jeg simpelthen bare sådan her. Og det er nok nemmere lige at gøre sådan her. Bruger lige mine fingre til at lige en gang prøve, om jeg ikke kan bukke alle linjer. Bare lige en enkelt gang. Og grunden til at lave alle de linjer, det er fordi nu er det her enormt fleksibel, og denne her bliver ikke sådan skæv, for jeg har lavet de linjer, den skal bukke i. Så putter vi lim på denne her lille dudelut. Og så hægter vi den simpelthen på her. Der hvor vi vil have den. Man kan måle sig frem til det, eller man kan sjuse. Og jeg sjuser. Så jeg hægter den lige rundt om kanten. Holder fast på den. Og så lægger jeg min side ned. Og så trykker vi lige. Og så kan jeg tage den her op. Og så har jeg nu sat min lukkemekanisme på. Det gør jeg lige over på den anden side, så vi lige kan se det igen. Vi folder. Og så skal jeg lige begynde at bukke lidt på de første her. Det er lidt svært, men når jeg først holder dem og sætter en finger på, så plejer det at være rimelig nemt lige at få ramt alle dem her. Sådan der. Og så kan man lige lave den her og sige, lukker den fint? Det gør den. Så putter jeg igen lim på den her dut. Jeg hægter den på her. Og nu kunne jeg have målt og sat streger og alt muligt andet, men det, se, nu fik jeg lim på den forkerte side. Det er jeg ikke så god til,
Så jeg hægter dem bare på her, eller det vil sige god til det er jeg. Jeg kan eventuelt strække den her for ligesom at få en fornemmelse af, hvor vil de møde hinanden henne. Og det tænker jeg der. Får den lige trykket godt den vej. Får den til at sidde på. Og her. Sådan. Så nu har jeg to lukkemekanismer. For at de kan blive der, så skal man have en forside på. Og nu skal jeg lige se, om jeg har en lang forside, det har her. Så tager man simpelthen en forside, man har skåret ned til det mål, man gerne vil have. Og så har jeg besluttet, at den skal være lidt mindre her. Jeg har faktisk kun én, tror jeg, jeg kan bruge. For ellers så går det lidt galt. Men vi putter bare en på. Nu har jeg min lukkemekanisme her. Så jeg skal tænke, at jeg har noget luft i begge sider. Og denne her side, det er den, jeg må lime på helt ned i bunden, så derfor vender jeg den om. Og så starter jeg med at sige, at det var her, jeg måtte. Så kan man holde den her, hvis man er lidt usikker, så må jeg gøre det her. Jeg må gøre det her. Og så må jeg gøre det et eller andet sted her. Det her kan man godt lave smallere, hvis man er lidt usikker, hvor langt man kan gå. Så tager jeg den nu. Nu skal jeg så lige huske, hvis den her ikke sidder i midten, så kan det være, at det her ikke passer super godt. Men det finder vi ud af. Nu sætter den på. Jeg lader lige min lukkemekanisme være lukket ned her. Og det gør jeg simpelthen, fordi så får jeg løftet kartonen med det samme. Og så kan jeg sætte den så lige som overhovedet muligt. Sådan. Nu kan jeg så, fordi jeg har nogle negle, så kan jeg nu tage fat i den og hive den ud her. Hvis man nu ikke havde negle, og man synes, at det her det er altså lidt en besværlig lukning, så må man lige finde ud af, hvad man kan. Men det, jeg har tænkt på, man kunne, det var, når vi nu har alle de her små riller, så kan man jo finde en rille, som går ovenpå. Det vil sige, at jeg kunne for eksempel tage rille nummer 2, og så kunne jeg lime sådan en lille del sammen her. Skal jeg lige prøve at gøre det? Sådan. Jeg kunne lime sådan en lille spids sammen her. Håber, I kan se. Og så kommer jeg til at tænke på, at det dur alligevel ikke. For hvis jeg kun gør sådan en lille spids, så kan jeg stadigvæk ikke hive den ud. Men ellers så må man gøre noget, hvor man tager et stykke bånd eller andet. Så skal man bare lave den her lidt kraftigere, hvis man skal have det her på. Hvis jeg nu satte det her bånd fast, og jeg så lukker denne her. Så nu sidder båndet her, og nu skal jeg lige hjælpe lidt, fordi nu bliver den lige lidt tykkere. Så lukker vi lige denne her. Skubber den nedad. Og det her bånd, det kravler jo med. Hvis båndet havde siddet fast, og så kan jeg klippe det her. Klippe. Hvis båndet havde siddet fast under neden eller på noget af toppen, og jeg så trækker her, så trækker jeg ud. Det gjorde det faktisk alligevel. Så det kunne være en alternativ måde. Jeg kunne egentlig bare sætte den her, for eksempel. Men nu vil jeg ikke bruge det her bånd, fordi jeg ved ikke, hvilke farver jeg gerne vil have i denne her. Men jeg kunne simpelthen lime denne her fast helt herud til helt herud til kanten. Vi skal lige have den her ned. Sådan. Simpelthen lime et stykke bånd på. Vi klipper bare for god ordens skyld. Så klipper vi den lige af her. Nej, det gør jeg ikke. Jeg klipper den ikke af, fordi så kan jeg ikke lige få den med ind, nu den ikke er limet på. Jeg tager lige en mere. Jeg skulle sætte den vej, hvis jeg kan. Så simpelthen har limet et stykke bånd på, og så putter man den her ned, når det hele er tørt selvfølgelig. Og når vi så vil åbne den, så hiver vi i snoren. Kan I se det? Så skal den faktisk ikke have lim helt ud til. Sådan kan man jo øve lidt her. Tag lige den af. Den skal ikke have lim helt derud til. Det var ikke godt. Så nu tager vi lim til midten cirka. Altså man må lære undervejs. Jeg trækker den lige lidt længere, for så kan jeg lige få den
ind på bagsiden her. Tulut. Sådan. Så nu har vi cirka lim. Måske kun på en tredjedel ish. Vi prøver lige, så putter vi den ind igen. Skubber den helt ind. Og så har vi vores snor siddende her, som vi hiver i. Det var bedre. Så cirka, hvis jeg tæller udefra, så er det 1, 2, 3, 4. Hvis I tager 4 eller 5 ottende dele her, altså en halv eller lidt mere end en halv, og limer et bånd på, så vil I kunne bruge et bånd til at trække, og når man så havde den her siddende på, kan vi lige så godt gøre den helt sådan færdig, hvis det var det her bånd, jeg gerne ville have på, så vil jeg klippe båndet i en eller anden passende længde, som jeg nu synes, jeg vil have det. Og det vil så sidde på alle mine sider. Det gør jo ikke noget, fordi det vil simpelthen være der, når vi lukker bogen sammen. Så det er jeg ikke bekymret for båndet overhovedet, men jeg kan hive i det, når jeg åbner. Det kan jeg jo stadigvæk godt nå at lave på dem her, hvis jeg synes, at åbningen her bliver for besværlig at sidde og fitte lidt med mine fingre her. Så kan jeg jo stadigvæk godt nu nå at sætte et stykke bånd på til min lukning. Så det kan godt være, at det måske var en meget god lille plus ting at sætte på. Så det her, det vil simpelthen være det, jeg gør på alle mine sider. Et stykke mønster på. Med lukningen her. Igen en flap, en lukke, en flap, en lukke, osv. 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 Og nu sætter jeg ikke magneter på den her. Fordi jeg tænker, at den godt kunne blive sådan en med en forside og et bindebånd. Jeg skal nok vise nogle billeder, hvis jeg ender med at gøre det. Jeg skal lige have fundet ud af, hvor mange billeder jeg har. Jeg gider ikke lave den her til 16, 17, 18 år, hvis jeg ikke har 16, 17, 18 års billeder af mig selv, som giver mening at gemme. Man tog ikke lige så mange billeder, da vi var børn, som jeg har gjort af mine egne børn. Så det her, det var lige, hvordan gør vi så? Og så hopper vi så i Tanjas bog og gør lidt det, som vi har gjort i Michelles bog. Og vi skal nok sådan kigge lidt i både den ene og den anden. Og jeg hænger lige dem her op igen. Og får lige mine magneter væk her. Sådan. Godt. Så tager vi lige... I kan lige tage den her herhen, og jeg skal lige kigge med, så jeg kan se, om det er muligt at tage et klikke-klikke-billede, hvor jeg skal være henne, så I kan læse det. Så jeg sidder lige og rykker lidt. Sådan der. Det ser ud som om, at I sagtens kan lave en klikke-klik. Jeg håber, at der var nogen af jer, der var på Sorømessen her i weekenden. Jeg var ikke. Jeg var til fødselsdag og fik barnebarn nummer 2, som jeg lige skulle hilse på, så jeg havde andet at lave. Nu tænker jeg, at I har haft mulighed for at tage billedet, så nu flytter jeg den. Så det vi skal nu, det er, at vi skal arbejde videre med den her, og derfor så har jeg jo selvfølgelig klargjort en masse billeder af Tanja, hvor jeg har givet det noget information, fordi det havde jeg i forvejen på mine billeder. Så nu er min opgave, og i denne her bog, som jo består af mange sider, og den har magneter i, denne her bog. Ups. Det er at få sat billeder på. Jeg har allerede gjort herover, hvor jeg ikke har et billede af Tanjas fødsel endnu. Men det er jo lidt det samme, jeg skal her, som vi lige har lavet. Og nu har jeg gjort det nogle gange, så derfor så tør jeg godt gøre det sådan lidt på slum her. Og I kan godt se, det er sådan lidt det der hullet er. Så sætter vi denne her på.
Og når jeg har holdt denne her på, og sikrer mig, at limen lige tager fat, så vil jeg for god ordens skyld vil jeg tage denne her ud. Så hvis jeg har griset med limen, så får jeg ikke limet denne her på. Skulle jeg have griset med limen, så kan man tage en bogenfolder og putte ned og nogle gange åbne, eller så må man lige bruge en skalpel, eller så må man om igen. Så derfor anbefaler jeg selvfølgelig ikke, at I har sat billeder og det hele på, hvis I lidt ligesom mig kan komme til at lave noget sådan upser og tjusker og sådan noget. Nu gjorde jeg bare for nemhedens skyld for mig selv, og jeg skal lige huske det herover, jeg må have lim hele vejen. Nu vendte jeg den lidt anderledes. Så simpelthen et C laver vi, så vi får en lomme til vores lukning. Og så kan I lige få lov til at beundre Tanja her. Sådan. Og sikre mig lige, at den hæfter godt. Og så åbner vi her. Annette var i sol. Og tak, Stina. Det var noget af en fødsel i forhold til den fødsel, min datter hun havde. Nu da det simpelthen denne her, det var, at jeg klippede to, eller skar to. Skar den her over med min skæremaskine, det var kompliceret, siger jeg bare. Jeg brugte min guillotine hedder det, fra Team Holst, og jeg tog plastik delen af for at kunne få bogen til at være der sådan i etapper. Og derfor så vil der være nogle sider, hvor at det bliver sådan lidt skævt. Se, her har jeg helt ned i bunden. Her har jeg lidt overlap. Her har jeg sådan en lille skæv ting. Men da det er min egen, så har jeg simpelthen valgt at sige, at jeg vil ikke lave hele bogen om. Jeg accepterer, at det er sådan. Så jeg nøjes med at lave sådan nogle små korrigerende handlinger, så man ikke ser de der sådan voldsomme ting, der ligesom skiller sig ud. Så nu hopper vi videre til den næste her, og jeg har lige en flap, og Lasse skiller ud, fordi farmand er gået i køkkenet. Sådan. Og skulle der være nogen, der er nye, så er Lasse min lille hund. Og tak, Annette. Skal lige have den der på. Men det var en fødsel, der varede. Hvad har det varet? Det har varet. Det er mange timer. 35-36 timer eller sådan noget, tror jeg, i det hele. Så det var en drøj omgang for et par førstegangsforældre. Jeg tror, der blev lidt overrasket over sådan det hele. Men sådan er det nogle gange. Og det her, det er jo bare en gentagelse, og en gentagelse, og en gentagelse. Nogle af mine billeder har nogle mærker hernede, og det er fordi, jeg med spritus har skrevet årstal på. Nogle af billederne har min mor haft, som jeg jo mistede i 15, som jeg nu har fået, da jeg i 19 mistede min far. Så jeg har fået nogle af billederne tilbage, og der har jeg jo skrevet på til min mor, hvornår de var fra. Så derfor så skulle jeg lige tage det af, og det har jeg simpelthen bare gjort med noget ganske almindeligt håndsprit 85%. En lille bitte smule på noget køkkenrulle. Og så fik jeg simpelthen taget det af. Se her, der er også er sådan lidt forskel på nogle af de her sider. Jeg tror lige, jeg prøver at tage en lidt større saks. Så se, om jeg kan rette lidt ud her. Det bliver, som det bliver, og det er heldigvis min egen bøger. Og det er nok kun mig, der sådan opdager de her ting. Jeg tror, dem, der ellers kommer til at kigge i den, jeg tror slet ikke, de lægger mærke til, at der er noget ved det her, der ikke er ens. Så vi kører videre, og så kigger jeg lige. Johan var også i Sorø. Ja, mor og barn har det, eller ja, både mor og barn og far har det godt. Der var lidt blodmangel, men ellers så er det fint. Så hun fik lov til at blive på sygehuset et par dage. Men ellers så går jeg ud fra, at alt går godt. Jeg har ikke hørt fra dem, siden at de er kommet hjem.
Nu er det jo sådan, at det er min kærestes søn og hans kæreste. Og vi alle sammen ved jo godt, at man er sådan mere knyttet til sin egen mor. Og derfor så vil det jo også være mor, der er tættest på, og hun bor så også tættest på. Vi bor lidt længere væk end de nærmeste. Og så farmor nummer et, hvis vi kan kalde hende det, altså drengens mor. Jeg er jo kun bonus, eller pap, eller hvad man nu vil kalde det. Bor også sådan forholdsvis tæt på dem, så derfor så vil der helt klart være sådan en mere, mere tilknytning til dem, tænker jeg. Men jeg håber da, at vi også får en tilknytning, så vi har lidt en idé om, at vi sådan her det næste stykke tid skal prøve at se, om vi ikke sådan med jævne mellemrum kan komme forbi. Tak, Pia. Med at jeg skal huske at tage flappen ud her. Det tror jeg også, jeg har fået gjort på dem alle sammen. Det gør ikke noget, den sidder der et øjeblik. Det er bare mere i forhold til, at det er lidt ærgerligt, at jeg får limet det helt til, synes jeg. Se, så var der lige nogle magneter, der snakker. Det vil jeg ikke, imens jeg gør det her. Og jeg glemmer faktisk også lidt at holde øje med, om jeg stadigvæk har dem liggende i rigtig retning. Og så kan jeg altså sige, at det er enormt hyggeligt og morsomt at gå tilbage og finde de billeder, man nu har liggende af sine børn eller andre, dem man nu vil lave bogen af. Man behøver ikke at lave det på denne her måde. Jeg har bare altid drømt om at have det her flow af mine piger sådan opvækst, og så kan jeg lægge to bøger ved siden af hinanden og ligesom se, hvordan har de udviklet sig. Der er lige et halvt års forskel imellem mine piger, så Michelle, de vil være, fra et halvt år og frem, og Tanas vil være fra et år frem. Men jeg tænker, at det er fint nok. Denne her har en ekstra seddel på, det er simpelthen fordi, det her det er et af de printede billeder, jeg har lavet, men det er ikke printet på fotopapir. Og det tænker jeg, det vil jeg gerne have skiftet den til. Så det får at minde mig selv om, at den skal jeg gøre noget mere ved her. Det her det er også en. Den er faktisk på fotopapir, men den har ligesom fået nogle riller i udprintningen. Det var før, at jeg fik en selfie-printer. Så jeg skal prøve at se, om min selfie-printer kan printe det bedre. Og det jeg simpelthen har gjort, det er alle de her billeder, har jeg scannet med min telefon. Og så håber jeg, at kvaliteten bliver god. Lige det her har jeg ikke scannet med min telefon. Der har jeg scannet et mindre billede. Det lille pasbillede. Og så håber jeg, at jeg kan få det op i den her størrelse, uden at ødelægge skaleringen. Men man må bare nogle gange prøve. Kan den lige få lov at sidde der imens? Og så måske bliver billedet bedre, måske bliver det ikke bedre. Så jeg har også en opgave med at lave Cecilie, som er moren, og Rosas bog færdig, som er sådan et barnets første bog. Og det er en bog, som jeg startede på for nogle år siden og aldrig fik gjort færdig, som jeg nu har gjort færdig, og så skal jeg huske at have pyntet på den, inden jeg får den afleveret. Så det må jeg også hellere få lavet færdig. Der er mange projekter. Og på torsdag, der begynder vi jo med en julekalender hos Luna Hobby. Jeg tænker, den første julekalender, jeg laver på torsdag, den kan vi lave på en live, fordi jeg har skåret de dele, jeg skal bruge. Og så kommer der to torsdage, godt nok med 14-dages mellemrum, fordi at Dorte også laver live hos Luna Hobby, hvor jeg kommer til at lave en mere kompliceret julekalender. Men med den samme dej, som er Simple & Basics lavkagedej. Og så kommer jeg til på denne her kanal. Jeg ved ikke helt, hvornår det bliver. Men der kommer vi til at lave en adventskalender.
Og det er ikke en kompliceret adventskalender. Jeg skal bare lige have lavet en prototype og nogle mål og sådan lidt, så vi ikke gør noget forkert. Det er lidt tanken. Jeg har ikke planer om her hos mig selv at lave julekalender i år, fordi jeg vælger at lave nogle over hos Luna Hobby, hvor jeg bruger en dej. Normalt så laver jeg jo julekalendere, hvor vi ikke bruger dejs andet end til vores pynt. Men denne her gang, så udnytter vi simpelthen den der lavkage dej, der findes. Og det er fordi, jeg kan altså godt lide, at vi kan bruge de der dejs til andet end det, man bare lige tror. Sådan her. Så. Nu sætter jeg lige de sidste sider af den her, og så kan vi lige kigge lidt på... man kan jo dekorere præcis, som man har lyst i den her. Det er derfor, vi har lavet noget ryg hernede. Det er for at give mulighed for at sætte noget pynt på. Jeg har ikke helt bestemt, hvor meget jeg vil pynte mine. Men noget af det, som jeg rigtig godt kan lide, når man arbejder med billeder, det er faktisk at sætte fotohjørner på. Og jeg har en god stribe af fotohjørner. Og dem skal vi lige have kigget lidt på. Og jeg tror, jeg kommer til at mangle en side, det gør jeg også. Fordi det var den, vi brugte over det andet album, men så får jeg bare skåret en efterfølgende. Det tænker jeg ikke, at vi behøver at kigge på. Vi kommer ikke til at være live længere end klokken 9 i dag. Det tænker jeg, at det er passende, fordi meget af det her, det er jo gentagelser og gentagelser og gentagelser. Og selvom at jeg får lavet noget, når jeg laver noget sammen med jer, så får jeg typisk lavet noget, som jeg kan bruge til noget. Indimellem. Nogle gange laver jeg også noget til gemmeren. Og det har jeg jo også lovet jer, at vi skal lave noget til gemmeren. For vi skal jo faktisk lave en flipbog, som er en drengeudgave. Jeg har lavet en pigeudgave. Hov, se, nej. Wow. Ikke fordi det betyder ikke noget, at ikke putte lim i, men det er en god ting lige at have den der på, i det vi limer. Så er vi sikre på, at vi får plads til den. Og specielt også, hvis vi skal have bånd i. Så mangler jeg lige, og det er fordi, jeg ikke har et billede af Tanja fra det sidste år. Det mener jeg faktisk ikke, jeg har. Som er sådan et skolefoto. Men så kan det være, at jeg har et andet. Så det skal jeg selvfølgelig have skåret hertil. Så skal vi lige finde ud af, hvordan man lukker dem. Det er altid det store. Sådan. Så skåler vi lige en gang her. Det jeg simpelthen har gjort på Michels, det er, nu springer vi lige lidt ind her, jeg har brugt nogle fotohjørner. Og jeg skal nok vise, hvilke fotohjørner jeg har brugt, for jeg har faktisk brugt alle dem her. Grunden til, at der ikke er fotohjørner på her, det er fordi, jeg har brugt et stykke karton, hvor jeg så kun havde lavet 4 hjørner. Og jeg har nu besluttet, i starten tænkte jeg bare, at det skulle være helt sådan random, helt tilfældigt, hvordan jeg lavede det. Men jeg vil egentlig gerne have, at siderne har de samme fotohjørner som her. Der har jeg valgt den samme udgave her på hjørnerne. Så det var den ene ting. Så har jeg jo sat sedler på med hvad hedder det, årstal og alder. Det vil jeg gerne have på alle siderne. Og det har jeg gjort her på den første hos Michelle. Der har jeg sat årstal i bunden, og jeg har sat alder herop. Og det kan man jo gøre præcis, som man vil. Og det er ikke sikkert, at det skal gøres på samme måde på alle sider. Måske. Det ved jeg ikke helt endnu. Men på denne her side, der løfter vi lige lidt op. Der har jeg brugt et fotohjørne, som I gerne skulle se der. Det kan I. Og jeg gik for langt ud nu, men I kan i hvert fald se det ene hjørne, jeg var for langt ud. Jeg skal lige finde, hvor jeg skal være. Beklager. Og det fotohjørne, som jeg bruger her, det er
det her. Og der er to i pakken, og det er jeg faktisk rigtig, rigtig glad for, at der er. Så det er det, der hedder klassisk fotohjørne, og det hedder 240533. Jeg skal lige have den lidt ned, det blev lige lidt sløret. 240533. Så heromme, så har jeg brugt et andet fotohjørne. Og jeg prøver lige at se, om I kan se det. Det er nemlig nogle gange rart at se de her fotohjørne. Man kan faktisk også se det på min dej, for jeg har lavet et eksempel. Men det her fotohjørne, det hedder romantisk fotohjørne. Og det har et nummer, som hedder 240320. Så på denne her side, rykker vi lige lidt op igen, eller de her sider. Der har jeg også brugt et fotohjørne, det er lidt mindre. Det hedder enkelt fotohjørne. Det hedder 240534. Her har jeg ikke brugt nogen endnu, men jeg tænker, at jeg skal bruge denne her, som hedder Open Scallop Corner 220928. Og det er simpelthen, fordi billederne er ikke de rigtige billeder endnu. Så her, der har jeg brugt et fotohjørne fra et sæt, hvor der er tre forskellige modeller i. Der er en stjerne. Der er sådan en her, der skærer hjerter ud. Og så er der sådan en, der minder lidt om den anden skallop. Den her, den er bare lukket og med prikker. Og det er denne her, som hedder 22-10-52, hvor der er de her tre. Så det her, det er den samme som på forsiden. Ja, den sidste side, der har jeg det her fotohjørne på. Og det hedder Pierced Photo Corner 23-10-59, og der er kun én i. Mine favoritter, det er de her tre. Den vi lige havde, Pierced Photo Corner, klassisk fotokorner og romantisk fotokorner. Og denne her, eller faktisk dem alle sammen, men de har faktisk en ekstra funktion, og det kommer jeg til at vise jer også, hvad man også kan bruge dem til. Det er dem, jeg bedst kan lide. Og næste gang, at jeg husker det, så kommer jeg til at købe en mere af dem her, en mere af dem her, og muligvis tre mere af dem her. For hvis man bruger fotohjørner tit og ofte, så er jeg lidt træt af, at jeg har skåret fotohjørner. Hvor mange gange jeg skal køre igennem for at have til et foto. For hvis du gerne vil have i alle fire hjørner, så skal du bruge fire. Og de her, der er vi heldige, der er to med i prisen. Jeg kan ikke huske priserne på dem. Så der kan jeg nøjes med at købe en af hver. Her kommer jeg til at købe i hvert fald en mere, så jeg har to, ligesom der var i dem her. Men jeg kunne godt tænke mig at have fire. Det kan også godt være, at jeg ender med at købe den her, fordi de er jo ikke så dyre, de her dej, så jeg skal faktisk have en mere. Det var det mindste fotohjørne. Denne her er jeg ikke helt så vild med. Jeg synes måske, den er blevet lidt for stor. Men er der et godt tilbud lige pludselig, så kunne det godt være, at jeg endte med at købe dem her også. Så jeg i hvert fald har to sæt, så jeg kan lave
Så jeg kun skal køre igennem 2 gange. Det er bare sådan en lille anbefaling for mig. De her fotohjørner kan man jo sætte helt inde på billedet. Det er også gjort her. Her der har jeg valgt at sætte dem ned, så det ser ud som om, at billedet er stukket ind under fotohjørnet og kan tages ud igen. Det er også gjort her. Og her. Hvor igen her, der er det kun billedet, der har fotohjørnet på. Og det er rent bare klister, klister, klister. Her hvor jeg har lavet dato, eller årstal og alder, der har jeg skåret en hel masse bogstaver. Det hedder røv, det hedder tal. Og jeg har valgt at bruge det her fra Simple and Basic. Det kan være, at man har noget andet, men det her sæt kan jeg rigtig godt lide. Jeg har det også i bogstaver. Det er det, der hedder SPD 215, hvis man skal have tallene. Og så hedder det 213, hvis man skal have bogstaverne, og der er AØO, som der ikke er i mange af de udenlandske. Det, jeg vil vise med de der fotohjørner, det er, nu er der lige forskel på de her to bøger, for den her har jeg kottet over, og jeg har ikke haft mulighed for at tage forsiden lidt af og skære en sort kant. Men det har jeg her. Men det, man kan med fotohjørner, nu tager jeg bare nogen i sølv, det er, at nogen er bedre egnet end andre. Men når man har et album, og man køber et dyrt album, så kan man sætte sådan nogle metalhjørner på her. Og vupti, nu sætter jeg et metalhjørne på mit album. Nu valgte jeg bare at bruge 2 forskellige. Så jeg kan altså også bruge dem på forsiden af mit album. Nu tager jeg bare lige en anden. Så skal man jo selvfølgelig have dem helt ud til kanterne, så det ser ud som om, at det er en forstærkning af albummet her. Nu bliver den derud. Nu brugte jeg nogle forskellige, men de kunne sagtens have været ens. Og kan man få nogle fotohjørner, som er større end det her, så synes jeg, at man skal overveje, hvis man godt kan lide at lave ekstra pynt på forsiden af noget. Jeg går lige herned, tænker jeg. Kan lige se? Jeg har på et tidspunkt lavet en live med det her 6x6 album, hvor der er metalhjørner på, og det er sådan rigtig de her metalhjørner, man bider rundt om bogen. Men man kan sagtens, nu kan vi bare gå herover i min lille, det her det er en anden guldfarve, lidt mere hisse guldfarve, så kan man jo sætte på her. Sammenlignet med den her. Så det synes jeg altså er en rigtig god måde at anvende fotohjørnerne på også. Og jeg har bare igen siddet og skåret ud og skåret ud og skåret ud og skåret ud. Og hvis der er nogen, der siger, hvad er det for nogle smart nogen sus, så er det nogen, der er kommet brats eller eyelets i en pakke, hvor bratsene lå der i, og så var der pap. Der er jeg bare lige rundet hjørnerne, og så kan jeg bruge dem til sådan nogle små dele. Og den øverste her, det er ligesom låg på min pakke. Så hvis jeg vælter det, så løber det ingen steder. Og det her, det er fra en rejse, hvor at jeg ved ikke, hvad der var her i. En kage eller et eller andet, tror jeg, hvor jeg tænkte, dem tager jeg med hjem og bruger, fordi det er ret kraftigt hernede. Så, fotohjørner, tekst, og de her, når jeg har udfyldt dem, så skal de her ind. Jeg skal nok tage nogle billeder, når jeg får lavet lidt, for de skal jo så ind og sidde i alle flapper. Men jeg skal lige have skrevet noget information på det her, og printet nogle flere billeder, så skal jeg nok, jeg lover, at jeg nok skal tage nogle billeder. Det var egentlig det, som jeg havde for i dag. Så nævnte jeg jo lige det der baby flip album, så det tager vi lige frem igen.
jeg har ikke opfundet albummet. Det er en Rosa Kelly-model. Jeg har ændret en lille smule på et par små ting. Det er ikke alverden. Mere sådan, at der er nogen, der siger, den har jeg set andre steder. Det har du muligvis, fordi det er ikke min udgave. Denne her kommer vi til at lave, jeg vil ikke sige nøjagtig magen til, men tæt på magen til. Og grund til, at jeg ikke siger nøjagtig, det kan være, at justere lidt på noget. Og så bliver det en drengeudgave. Men det er simpelthen sådan en flipbog, hvor man åbner her. Så har man mulighed for på de her, og her vil jeg altså bare sige, at jeg har lavet det med magneter, så der går vildt mange magneter til. Her er det meningen, at man kan sætte et billede fra den første måned, lave noget tekst eller to billeder. Måned 2, 3, 4, så det er ikke sådan en, hvor man kan lave en hel masse. Der kan I prøve at få lov til at se Cecilie og Roses album lige om lidt. Så herinde, der er så en flap, som egentlig bare er dekorativ. Så har den, jeg rykker så langt ned, jeg tror jeg kan, sådan her. Så har den en neutral flade til at skrive på, men det skal vi nok lave sammen. Så har jeg her på denne her flap lavet en lomme. Det er der ikke på den originale, men det valgte jeg at lave. Så har jeg lavet sådan en lille fotoskrivetag. Og på bagsiden her er den også neutral til at sætte billeder i. Så kommer der det tilsvarende som det her. De er en lille smule mindre, men 5, 6, 7 og 8. Det er det samme princip som før. Og det er derfor, det hedder et flip. Når vi så flipper den her vej, så har vi 9, 10, 11 og 12. Der har vi lavet en lille ændring, fordi de flipper opad og ikke til siden. Herinde. Der har vi et ganske almindeligt waterfall, altså det, hvor man manuelt skal flippe. Så der kan være masser af billeder. Så kommer vi til den sidste del. Der er lavet sådan en flap-ting her. Når jeg nu tænker mig om, den eneste ændring, jeg tror, jeg har lavet i forhold til Rosa Kelly, det tror jeg er min lomme på forsiden faktisk. Og så kan, jo, det kan godt være, at jeg har tilpasset det til noget karton også, faktisk. Her, der skal vi lige have gemt de her måneder, for det skal ligesom være sådan en hemmelighed, eller hvad? Nu skal jeg lige tænke på, nej, det skal vi ikke. Vi skal have den her først. Så skal vi have denne her. Det var forkert. Det er lige med at huske det. Så det kan godt være, at jeg ender med at sætte nogle numre på, fordi den, der modtager den, skal også forstå det. Det her skulle ned først. Og så lukker vi. Og så kommer det her med, hvor vi så gemmer de her, så man ikke kan se, at det fortsætter herinde i. Tanken er, at hele det her midterstykke, uden de her måneder, det kan bruges til præcis de billeder, du har lyst til. Så når man kommer herind, så kan man have fødsler og maver og scanningsbilleder, og jeg fik en tand, og jeg kan gå, jeg kan hoppe, jeg kan whatever. Det er tanken med denne her. Og det er den nemme udgave, kan man sige, at lave sådan et lille, ikke et lille, lavet større album. Der er rigtig meget karton i det her. Hvis jeg husker ret, så er der 17 basisark af det sorte. Så er der det dobbelte mønsterark. Og så er der tonsvis af magneter, for der er to magneter her, og så er der magneter på alle mine lukkemekanismer. Men den her kommer vi til at lave en drengeudgave inden alt for længe. Så kan I lige få lov at se. Jeg skal bare lige hente den. Så kan I lige få lov at se Cecilies bog. Eller Rosas bog. Og den er slet ikke færdig. Den skal dekoreres, så den bliver flot og lækker. Og nogen kan huske, at jeg... Det vil være et par år siden faktisk begyndt på den. Jeg laver tit. Basisakene, de er 12x12, Stina. Denne her, der er vejledning inde på YouTube i Byg dit eget album 1. Det der er 8,5x8,5. Og når man så kigger på siderne, så har jeg brugt basisside 1, tror jeg det er, hvor taggen sidder ude i siden. Og
så har jeg, hvad hedder det, lavet fra side 1 til 14 plus lidt ekstra. Og nu får I lige bare lov til sådan at kigge lidt, sådan lidt hurtigt. Den er med noget lomme her, noget flap. Jeg skal have noteret, at det her det er tænkt til scanningsbilleder, det her det er tænkt til mine mavebilleder. Så er der en tag her, som muligvis bliver en anden tag, fordi jeg har fået en idé på nettet, som jeg har prøvet at lave til mig selv. Herinde tænker jeg, at der skal være noget fødsel, og jeg har gjort klar til lidt nogle motiver, der skal sættes på. Håh, det var sådan. Fødselsarmbånd kan sidde her. Min datter har fået en rigtig købebog, så der har jeg fået en masse inspiration. Det her det er sådan en lidt sjov side. Det er sådan en lomme med nogle fotosider. Så har den et lille album her, men det er faktisk et, man kan tage ud. Og så kan det faktisk lukkes, fordi det lukkes med en magnet. Og det bliver holdt fast ved hjælp af magneten, der lukker her. Igen en tag. Her er der en side med en flap. Det her det er en sådan en zigzag-bog. Her der er lidt pynt, jeg har overvejet, der skal på. Jeg har også begyndt at sætte måneder på, fordi der er en side, altså måned 1, 2, 3. Her er der en lomme. Og en flap. Her er der en bog til at folde ud. Her er der to flapper. Her er der en bog, som man kan åbne her, og så kan man folde den nedad. Og så er der lavet fotosider. Der har jeg faktisk ikke mønsterkarton på, kan jeg se. Det er derfor, der sidder sådan en strip. Det her det er også et waterfall, men det er det her træk og slip waterfall. Det vil sige, at det laver waterfall, når man gør sådan. Igen, en bog lidt ligesom en anden. Den her den åbner bare lidt anderledes. Herover er der en stor flap, en lomme, et foto, og så har jeg simpelthen sat den her Marianne Design sutten, som jeg har lavet i flere udgaver, så der er sådan en lille bladerbog til at lave notater på. 10. Den har noget flap, et bellyband eller mavebælte og nogle fotomotter. 11. Den har en magnetlukning her på midten, og så har den sådan nogle smalle flapsider, to i hver side. Og der skal selvfølgelig en masse udskæringer og sådan noget i, hvor jeg sætter noget af det. Den her kan vi godt åbne. Det er sådan en flipbog her. Det er fordi, nu har man fødselsdag. Nu bliver man 12 måneder. Man bliver et år. Så skal der være plads til noget mere. Og her der er også sådan en lille bog her, som kan åbnes. Og så har jeg simpelthen skåret og samlet en masse ting og sager, hvor noget af det sætter i, noget af det får hun i en æske som dekorationsting. Jeg har også nogle tekstelementer, hun får. Så får hun noget lim, og det er simpelthen for at gøre det nemmere for hende at sætte i. Der laver jeg simpelthen en æske. Og så får hun et gavekort. Jeg har fået nogle billeder af, at hun er gravid. Der printer jeg ud, og et af dem bliver et gavekort til, at hun faktisk kan få printet billeder hos mig på min selfie-printer til denne her bog. Så når hun har fyldt den, så har hun brugt sin kvote af billeder. Og måske vil hun benytte sig af det, måske vil hun ikke, men det er en mulighed, som jeg giver hende. Så skal jeg lige finde noget andet herover. Og skal lige se, om jeg kan finde det. Lut. Eller har jeg fået puttet det væk? Det har jeg måske. Jeg skal lige have overblik over mit rum her. Og søren er det blev af. Det må der være her. Det må der være. Ja.
Nej. Nå. Noget, der er blevet væk fra sus. Jeg går lige en skuffe, for jeg vil egentlig gerne lige vise jer, hvad det var, jeg havde lavet. Men nogle gange, så forsvinder tingene for mig. Jeg kan heller ikke huske, om jeg har fået det sagt, men jeg har snakket nogle gange om, at jeg skal genhuses. Og lige nu, der er status, at vi skal genhuses, marts og april og måske maj til næste år. Så det bliver spændende at se, hvilke former for live og sådan noget, jeg kan lave den periode. Men, jeg kan ikke finde det, jeg ville vise jer. Jeg har simpelthen fået lagt noget væk. Nå, men det jeg simpelthen havde gjort. Nå, det må jeg finde ud af, hvor jeg har. Det var, at i stedet for de her tag, når vi trækker dem ud, så er der ikke noget på dem. Så er jeg faktisk ved at se en anden, der har lavet en babybog. Hun har printet noget på de her sider. Og det har jeg prøvet at lave, og jeg overvejer lidt, om det skal i Cecilies bog her, eller Rosas bog, som pigen skal hedde, i stedet for, at det her bare er blank, og så kan hun selv sætte billeder og tekst på. Og det er sådan noget, hvor der står nogle standard ting. Der står, hvis jeg husker ret, så er det noget med, hvor stor er jeg nu? Hvor meget vejer jeg? Hvor lang er jeg blevet? Er der noget, jeg godt kan lide, nu jeg er blevet? Nu jeg er blevet 3 måneder, når man så kigger her. Er der noget, der er fedt, når man er 3 måneder? Er der noget, jeg ikke kan lide? Er der nogle specielle lyde, jeg siger? Er der noget andet? Og så kan man sætte et lille billede her også, der passer til 3 måneder. Og på den anden side så til 4 måneder osv. Men jeg kan ikke lige finde de der sider, jeg har lavet. Det er nok, fordi jeg skulle rette noget i dem, så ligger de et andet sted. Så det er noget, jeg får lavet. Hvis jeg får lavet det, så det virker, så ender det med, at det er noget, jeg kommer til at lægge ud her i Facebook-gruppen, så man kan printe, hvis man gerne vil gøre det samme som mig. Men det skal vi nok komme til på et eller andet tidspunkt. Jeg skal lige have lagt den her bog væk. Så ikke få den ødelagt. Eller smidt noget væk. Jeg kan se, nu røg der lige nogle måneds ting ud her. Det ligger der også hernede. Så vi skal lige have den ned i min projektkasse her. Og så skal jeg se at lave den færdig. Sådan. Og væk med den. Så det er, jeg tænker, at det er det for mig. Og jeg kan lige. Hov, det var ikke den lige. Det var den her lige. Det var denne her lige. Så vi kan lige vise sådan lidt. Det her og her. Lige slå op her. Sådan. Og så kan vi lige gøre sådan her. Og prøv lige at se her. Er det bare en gavtyv, eller hvad? Så kan man simpelthen lave. Kan vi gøre lidt sådan her. Skal vi lige fjerne den der. Sådan. Og her har vi så en, som vi har startet op. Sådan. Så tænker jeg, at det var det for nu. Medmindre der er nogen, der har nogle spørgsmål, så må I lige nå at komme med dem. Og ellers så er jeg klar til at sige farvel. Og måske ses vi på torsdag i Luna Hobbies kundegruppe. Eller så ses vi på næste tirsdag. Og alle delene er kl. 19.30. Og velbekomme, Annette. Og dejligt, I gider at kigge med. Her i denne her var der måske ikke så meget nyt. Men sådan er det jo nogle gange, og jeg startede et projekt, som jeg lavede om. Jeg skal også stadigvæk have lavet den her, hvor jeg gerne vil have skolebilleder af mine piger, men den skal der lige regnes på og sådan lidt. Så kommer jeg også til at lave sådan en sammen med jer, tænker jeg. Så, det var alt for nu. Og jeg lukker ned lige om lidt, og jeg ved godt, jeg mangler at uploade nogle videoer. Det håber jeg kommer til at gøre.
her måske i løbet af weekenden, eller i starten af næste uge. Der har lige været lidt meget her, der skulle styre på. Og her har jeg alle de der sider, der skal ind og skrives på. Så jeg har masser at lave. Men tak for nu. Og tak fordi I så med. Og jeg håber, vi ses igen. Om ikke andet, så om en lille uges tid. Hej hej!